kæft, den kører op og ned. Tommer! Så flyt dig dog! Det går du langt nok. Prøv at høre på mig. Nej, det er kun rundt om benene, mand. Og det er Tommerboy, der kører med liften, og han skal hoppe, hvis han tørrer ham på hånden. Så må du det. Tommerboy.